Vi står på Sears Park, hvor AGF de smed en ret sikker 2-0 føring og spillede 2-2 med Sønderjyske. Kim, hvad skete der lige der? Ja, det er et godt spørgsmål. AGF virkede jo fuldstændig i kontrol foran 2-0, og jeg havde ikke talt et Sønderjysk forsøg på mål faktisk, indtil de får den her reducering til 1-2 efter 78 minutter, tror jeg det er. Og så får de jo ligesom hede 2-2 med herfra, altså fuldstændig unødvendigt, kan man sige, at AGF lukker dem ind i kampen. Og det gør selvfølgelig opgøret, de havde slæv på tirsdag helt åben. Ja, det er jo så det næste spørgsmål. Altså, det er vel Sønderjyske, der næsten er favorit nu, altså 2 udbanemål, og de her, kan man sige, de går videre, som, når kampen starter. Ja, det synes jeg ikke, for jeg synes jo, at AGF langt hen ad vejen er klart det bedste hold. Men de falder altså lidt i søvn det sidste kvarter, og det koster jo så et rigtig godt udgangspunkt, kan man sige. Men langt hen ad vejen, der spiller de en rigtig fin kamp. Der er mange spillere, der stræber op, synes jeg. Og reelt bør man jo egentlig lukke kampen til 3-0 undervejs. Man har chancerne til det. Spillemand og Stage har to store chancer. Der er masser af muligheder, så det er fuldstændig unødvendigt. Man spiller 2-2 her, og det må man jo så bare kylde ud i skraldspanden, og så starte på en ny kamp på tirsdag. Og som det ser ud i dag, så er AGF altså det bedre hold, så jeg tror stadigvæk på, at AGF de går videre. Modtaget. Vi hopper over og snakker med David Nielsen og AGF-spillerne over bagved os, så kan I læse mere på stiften.dk og i Aarhus Stiftstidende selvfølgelig.